skal så nogle marker, vi skal høste chernuts, og vi skal ind og besøge en skole og se nogle forskellige vandprojekter og sådan noget. Vi sidder i en lille landsby med klip, og vi ved ikke helt præcis, hvad der skal foregå, fordi vi har ikke helt fået at vide, hvad programmet er i dag. Men vi ved i hvert fald, at vi skal op og sige hej til høvdingen her om ikke så lang tid. Og sådan er det altid, når man kommer ud et sted, så er man altid den store attraktion, som man kan se. Der er virkelig mange mennesker. Vi laver ikke rigtig noget andet end at kigge på os. Og de synes bare, det er sjovt, tror jeg. Det jeg er lige i gang med nu her, det er, at vi åbenbart vil lave et gulv, og så har vi lige hentet noget jord, og nu skal jeg hente noget vand på hovedet. Vi er ude at farme nu, og vi skal pløje jorden. Altså, jeg synes, det er ret hårdt at skulle gøre det, at skulle pløje på den her måde, men det er meget spændende at se, fordi at det bare er så langt fra Danmark, hvor med landbrugsstøtten, hvor folk kører rundt i 10 millioner kroners traktorer, og på 5 minutter har de bare pløjet 10 marker. Her der tager det altså bare en hel dag at få pløjet en mark, selvom man er måske 5 mennesker om at gøre det. Det sætter lidt tingene i perspektiv, men også, ja, jeg synes, det er ret fascinerende, at det egentlig at det bliver gjort, altså at der er så mange farmers, når det er så stort et stykke arbejde.